Hej med jer. Jeg synes lige, jeg vil lære jer en lille smule om historie. For rigtig, rigtig mange år siden, der over i Jylland, det hed det ikke dengang, men det gør det nu. Men der var et stykke land, rigtig flot, ud over markerne. Der var en mand og en dame, og da den her dame, hun så det her stykke land, der sagde hun, åh, hus, der ville hun have sit hus. Og derved så kom Aarhus til at hedde Aarhus på den måde. Det gik rigtig, rigtig godt i rigtig, rigtig mange år. Der kom flere og flere mennesker til. Der blev bygget flere huse, og vi var så glade alle sammen. Eller de var. Jeg var ikke født dengang. Men så kan jeg godt lide princippet, at så går der rigtig mange år, hvor der flytter folk til. Så laver man en by lidt ude for Aarhus. Randers. I kan Randers. Vi gider ikke. Det er en sand historie. Hvad siger du, Møller? Han er sgu ligeglad.